Og i dag så skal vi spille Bloodline PvP sammen med min ven. Og som I kan se, så har vi så er vi allerede begyndt. Vi er nået lidt langt her. Vi har lidt gyldæbler, stuff. Jeg ved ikke hvad det er. Og noget mining gear. Ja. Men det her, det er så vores faction hus. Kan man ikke se. Det er rimelig flot, ikke? Jo. Og vi har lavet vores main hernede, og ja, hvor er det gået hen? Hvor er det gået hen? Jeg gør noget mine. Helt nede i bunden? Ja. Nej, det er så vores main. Er du ikke? Hvor er du hen? Dø. Get killed. Ja. Hvor er du hen? Au. Hvor er du hen? Skal jeg løbe den her? Au. Hvor er du gået hen? Hvad for en lag er det her? Det er lag 25. Hvis jeg hopper hernede, skal så er vi på lag 15. Det her det er lag 13. Sådan der. Vi leder efter nogle diamonds her. Og som I kan se, så har vi allerede fået lidt godt gear og stuff. Ja. Hvor er du hen, dude? Hvor er du hen? Jeg har været her. Kan du huske det der 4? Det er 4 fakler? Nej, jeg er helt nede den der grotte. Helt nede på. Nå, er det hernede? Jeg fandt diamond. Gør du? Seriøst? Lol. Ej, hvorhen? Hvor er du? Fandt du? Ikke chatte på mit. Nej, det er fint nok. Ja. Men der er... Bare lige ryk dig lige lidt. Hvad flægten? Ej, kan du ikke flægte den min? Den der. Jo. Det slår mig. Der er meget. Godt lidt. Ja, vi er på lag... 6. Vi er på lag... Hvad er vi på? Lag 14? Fik lige 6. Godt lidt. Skal bare... Jeg graver ned her. Okay. Jeg håber virkelig, der er noget. Vi flækker en flagermus. Flækker en flagermus. Lol. Øj! Høj! Hvorfra? Høj derfra. Hvor jeg kan ikke se nogen. Øj, der. Høj. Han der dø. Okay, hvor er du gået hen? Jeg er bange. Jeg tør ikke. Kan vi ikke gå tilbage til huset? Jeg er bange. Okay. Bruh. Surprise. Skal vi ikke gå tilbage? Jeg er bange. Jeg er bange. Jeg er mega bange. Det her, det er lag 14, ikke? Så hvis vi graver et lag ned her, så kan det... Så er på lag 13. Sådan der. Mine. Okay. Der. Hvor er du gået hen? Nej. Lige meget. Hvor er du gået hen, Albert? Jeg går i spawn. Er du gået? Hus. Nej, hus. Hus. Okay, jeg kommer ikke. Jeg tør ikke. Sådan der. Okay, mange ting. Iskøligt. Har vi noget mere kul? Nå, ja, okay. Der ligger kul her nu. Okay, jeg putter lige alt de her ting i. Hvor var det der, vi havde miner? Var det ikke her noget? Var det her ikke her? Jo. Det der giver skal bare... Ups, den der bue skal jeg lidt have i. Hvorfor er det lyserødt med din chat? Det ved jeg ikke. Men... Gutter, jeg synes... Skal vi ikke udvide? Skal vi udvide huset? Vi kan også bygge op over jorden. Iron Base. Vi kan også bygge op et. Så ovenpå, der laver vi et hus. Okay. Ja, det kører sindssygt. Men okay, vi kan godt udvide det. Skal vi? Vi laver sådan en kælder, okay? En kælder? Okay, så kan vi til at fjerne det her. Den der. Hvad vil du bruge en kælder til? Skal vi ikke lave en vej op? En hvad? En vej op.
Vi har jo en kælder herovre, din. Eller er det bare mig? Det er bare mig. Jeg går lige ned og sætter resten af trapperne. Nå, der står tingene. Nej? Er det røgvand? Vi er lige over noget vand. Ja. Det gør jeg lavet. Ja, rip. Det er beskyttelsesram. Jeg er i hvert fald der. Hvor dum, jeg blev bange egentlig. Kassen. Jeg ved ikke, hvor der er. Det er beskyttelsesram der. Sådan Så der. hvis nu der kommer nogen ned. Okay, wow. Så gemmer man sig bare lige her. Hvorfor skulle der komme nogen? Perfekt. Man kan der. jo bare skrive home, ikke? Så lad os lige lave en vej op. Har vi ikke nogen Jeg har lige flækket trappen ned. godt til noget træ? Har du taget træ, eller tager sådan noget træ? Så skal du bare lade mig så pinde. Hvad skal du bruge pinden? Nå, lav den det her, dude. Det her. Okay, vent lige. Du skal ikke lige... Jeg fjerner lige alt det her. Sådan der, så er vi op. Det var det. Dude, sådan der. Jeg laver stiger. Dude. Lol. Bare kom op med det der. Bare fjern det. Sådan der, det er det. Easy. Jeg laver det flot. Men jeg fjerner... Kan man ikke... Men det. Jeg vil have noget seed. Det regner ned ved siden. Ej, hvor rip. Riphus, det bliver også sådan. Jeg kan lige over tage noget bambus. Eller, nej, det er ikke bambus. Det er ikke bambus, hvad hedder det? Jo, er det? Hedder det ikke bambus? Eller er det det der sugarcanes, eller? Ja, sugarcanes. Ja, sugarcanes. Ja. Også hus, det er lige der. Ja, jamen, jeg skrev bare home. Sådan der. Sådan nogle sugarcanes herovre, man. Okay, jeg kommer tilbage. Sådan der. Så går jeg lige op. Har vi en... Kan vi... Hvorfor der er sprunget en creeper lige der? Nej, du skal ikke dække hullet til. Jeg har en idé. På se. Så. Jeg skal have noget sand. Ui. Du skal se noget taktik. Okay, jeg har faktisk... Jeg har... Nej, prøv at... Okay. Nej, hvorfor kan jeg ikke sætte dem? Havrip. Okay, skal... Ja, lad os lige gå ud og prøve at finde nogle andre. Nogle andre hvad? Hus. Der er ikke andre. Er der overhovedet ikke andre? Det er kun der og mig derhen. Nej, men ikke nu. Men har der aldrig været nogen her? Jo. Jo. Hvad fuck sker der for mig? Okay, jeg laver lige hurtigt den her vej, så vandet kan løbe ind. Men der, så kan vi sætte de der, hvad hedder det? Sugarcanes. Der... Har vi egentlig ikke nogen spand? Nå, men du kan bare lave det. Okay. Det her er ikke det første spand af. Hvad? Det nu. Jeg får virkelig spattet det her. Jeg skal have noget... Hvor har du lagt jern hen? Er det... Ja, det er den kiste, hvor det de der mange ting. No. Shit, det Hvor var jeg nu? Jeg kan ikke... LOL! Nå, jeg tror det ikke. Det er derfor. Hov. Skal jeg op? Hvad er du? Hvad? Oj! Høj, hvad er det dig, der skriver mig? Lol. Det er ript for dig. Er det hvor hullet hen?